Hej YouTuber, velkommen tilbage. Det har jeg tænkt mig at lave noget mere. Bare lave noget mere og finde nogle ressourcer. Jeg tror vi kan bygge hus i dag, jeg ved det ikke. Men ellers bliver det en dejlig dag. For helvede! Gå fucking væk din lort, mand! Kunne de ikke advare mennesker? De angriber? Kunne de ikke lige prikke om skulderen? Jeg angriber dig til lige. Kan du godt klare. Fucking lortelort. Lortelort. Det tænker jeg, det har været fucking for kedeligt. Lidt usæk. Der er ikke lige at sætte ur til. Stopur. Ur, ja. Når man mister en af sine ting, så vil man sætte dammer på hamburgerline. For mig. Og nu kan jeg huske, hvor det kommer. Så jeg kommer til at prøve. Vi løber den faktisk, og der kan vi tilbage til stoffene. Fuck, der er mange dyr derovre. Fucking! I'm gonna kill you. Somebody. Okay, vi dræber den der først. Vi skyder den, slår den på lige røv. Hvad fanden? Spoilerkraften. Ej, hvor du lækkert. Ej, ja. Skal jeg ikke bruge noget der, det. Så er ikke dyreporn, det kan jeg ikke. Kom på, min er god. Bare slå det hjem. Hvad? Dø. Lad nu være, jeg gider ikke at slås med dig. Det pisse, de begynder at løbe, jeg har ikke fanget dem, det gør jeg, bare skyld os. Jeg fanger du væk, så er det bare så lidt lov, så løber jeg. Pisse til hende. Okay. Hop! Dø! Satan. Men i dagens anledning vil vi jo bare lige nu dø. Det er Kopo. Hvad fuck snakker jeg om nu? Nej, lad være. Du fucking... Har jeg fucking ikke mistet? Ej, for helvede. Hvorfor tog jeg ikke den med? Nå, dumt. Skulle den have skudt på mig? Så kan vi ikke give skyld. Jeg er alene. Jeg har det er singleplay det her. Nej, jeg kan ikke give nogen skyld, så... dig her gris. Så er jeg skyld. Nej, giv dig skyld. God på noget. Så sagde det igen. Nej, du skulle ligesom... Jeg har sådan en klump i hjertet, jeg skal hoste hele tiden. Men jeg kan ikke. Jeg kan ikke hoste. Det er noget lært. Eat my sword. Please. Hit. Okay, der er mange dyr i marken, jeg næsten ikke til at...
hørt det før. Fucking i det der. Nu går imod noget sand eller andet ting. Pas på i sanden. Vi på vores hus. Her. Her begynder vi sådan sus. Så der er vand for. Nej! Gør bare sådan her. Jeg bruger meget med træ, der var også blandt andet med det. De er overhovedet. Ja! Dø! Setting. Jeg tænker på sådan noget specielt værk, jeg vil lide. Jeg skal bare lige have 300 skovle og 200 rækker, så. Fucking, lad nu være. Tag dem nu! Nej, hvor er det til tingene? Kæft, det er godt. Jeg graver over det der træ for at hugge det. Der var 3, hvis det simpelthen ikke. Det kan vi sgu godt tage ud ved, det har jeg også her. Lad nu være. Skal den hugge til langt ud og gøre det sådan ligesom i Game Mode eller sådan. Nå, det der. Jeg ved ikke, hvordan det er, at jeg graver egentlig sådan. Hvordan er det, jeg graver? Det ved jeg sgu ikke, men jeg er ude. Så skal der. Ej der. Jeg er ved at det er det. Dø! Got it, bitch! Den er sult. Altså, ikke bare kan vide, der er godt midt. Ubehageligt lagback. Der er faktisk godt midt, men jeg er sult. Her i den rigtige jord. Oh my god, jeg magter ikke. Men jeg synes, jeg magter ikke monster. Det er kæmpe. Meget leder for 19 stykker. Skal vi se. Hvor i al fucking verden er min forpulede crafting? Så, klar. Hvis det kommer over. Vi stakker. Fucking væk, det var fucking gammel hug, man! Hvor kan jeg bare tro? Du går til væk med plan for vel, sagde jeg. Jeg havde ikke fuldt med, det var helt den her måde. Lige bare om det så sådan. Fuck, helvede.
nu sådan stige, og så kun er en tilbage, og så jeg mistet et og løs tegler. Fuck that shit. Så bare noget i det. Hvor fuck skal jeg lægge alt der crap ind? Jeg finder ud af det. Så er jeg sgu en, der spiller i Counter-Strike så også. Han er heldig. Gå væk. Fuck, du er tæt på. Au! Fæk. Au, gå. Gå væk på 2 sek, mand. Det man kan tage deres pil. Er der ikke noget, man kan gøre sådan? Jo, kom. Hvorfor sætter den igen? Jeg skulle lige slette den. Jeg gider ikke slette den. Det er ikke mit problem. Jeg kigger ind i den. Må være. Der er en spil godt for nummer 2, men hvad er en spil med? Grøn ned. Så vil jeg bare stoppe for i dag allerede. Ej, allerede? Ja, så allerede. Jeg sgu lige... Lad du... Okay, hvad laver jeg? Okay, hvad for smadret min sko? Nå der. Okay, hvad dumt. Tjek mit status. Ej, hvad jeg havde ikke engang lagt den på, for ikke at styre. Sorry, guys. Jo, men så går jeg sgu for i dag. Det sidste start med det, jeg skulle lige at brække noget af det der. Vi ses. Tak fordi I så med. Vi ses i 2.